til gengæld. Det var lidt værre senere i dag, synes jeg, da jeg sagde det på et tidspunkt. Som sikkert ikke var i den her episode, men det ved jeg ikke. I ved jo godt, hvordan jeg siger. Oh my god, den hopper højt! Wazow! Jeg skal derop, der er ikke særlig højt op. Lad os bruge alle mine kræfter på at hoppe! Ja! Og det var så historien om, hvordan... Oh my god. Nå, men jeg skal i hvert fald sætte sengen lidt tættere på den der furnace der. Ellers så bliver mit liv trist. Ellers kan jeg bare bytte rundt på furnace og crafting table. Oh my god. Var det en... Gød den ene af dem lige? Nå, okay, den gang sagde den ikke, hvor. Jeg synes, den gød, eller var det bare mig? Nå, okay, men nu har han i hvert fald helt healet. Kører de? Hvad? Hvorfor kører de? Jeg forstår det ikke. Nå, men vi bytter lige rundt på dem her, så man også lige kan få varme, mens man sover. So hungry. Yes, well, we will eat soon. Jeg vil lige se, om den der bliver der nu. Nej, den hopper stadig ned. Det forstår jeg egentlig ikke helt, hvorfor den hopper ned hele tiden. Og der har vi en lille lortehoveder. Angriber den mig ikke? Jo, okay, nu angriber den mig. Det er jo, fordi jeg står stille, tror jeg. Så er vi i stealth mode, når vi står stille. Come and get me, motherfucker! Yeah! That's right, motherfucker. Hello! Yeah. I am just having fun then, yeah? And you are dead, because I had to have fun. Vi har nok pixels til at lave vores beacon-ting, hvad end det var. Nu, det er dejligt, men jeg vil ikke lave det nu, fordi jeg er ikke klar til hvad som helst. Hov, vi skal sætte vores furnace ned, det er også rigtigt. Der. Så når vi sover nu, så burde vi godt kunne få... Nej, vi får stadig ikke varmen! Okay, vi prøver at sætte den endnu tættere på, så. Så tæt på som muligt. Der er vi sådan. Okay, der skal jeg lade gå i sengen. Sådan der. Yes, nu får vi ikke nu får vi det koldt mere, fordi furnace står lidt der. Så når vi går hen, så får vi det koldt. Der går vi ikke. Yes. Boing, boing. Au, au. Okay, men lad os udforske den her hule lidt mere. Og hvis jeg kommer til at grave meget langt ned, uden at der sker noget, så skal jeg nok godt forbi det. Hvis jeg husker at gøre det. Og hvis jeg ikke husker at gøre det, så må I bare springe lidt frem til der sker. Ja. Godt. Så vil jeg egentlig ikke sige noget, indtil der sker noget. Så hvis det her ikke er kun... Ja, jeg tror godt, I fatter det. I er ikke små retardoer ligesom mig. Okay, ja, det har jeg bare ikke ved så længe, som man nok kan se. Fordi jeg har besluttet mig for, at jeg hellere vil udforske og finde mineraler og andet lort. De her skal bare lige dø først af en eller anden mærkelig grund. Spørg mig ikke, hvorfor. Jeg har bare et eller andet problem med at dræbe ting, når jeg ser dem. I'm sorry, but it had to be done. You had to die sometime. Oh my god! Det knocked back there. Oh my god, jeg dør snart! Nej! jeg går lige ind og healer mig. Det var... Ja. Hvad har vi så lært i dag, Martin? Det ved jeg ikke. Okay, hvad? Nå, men vi skal lave vores... ups. Den her. Yes. Så vi kan lige så godt bare komme i gang, og vi hygger os. Jeg ved ikke hvad. Jeg kan godt lide, at vi kan smelte det, mens vi sidder her. Det giver mening. Oh god. Den der... Kan den sætte ild til det her, det tænker jeg på nu? Det bliver problematisk, hvis den kan sætte ild til et hus. Oh god, det håber jeg virkelig ikke. Men jeg er meget glad for, at man kan gøre det her hele på den her måde, i stedet for at man skal... Hvad hedder det? I stedet for at man hele tiden skal lave en eller anden bandage og en eller anden healing kit og potions og sådan noget for at blive healet. Og jeg synes også, jeg kan egentlig også godt lide, at man ikke healer af sig selv. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg kan godt lide, at det er sådan, at man skal lige tage sig lidt med sammen og passe lidt på, hvis man gerne vil ud på et ordentligt syge eventyr. Men jeg tænker også, at de her grønne ringe, der er, det må... Jeg kan godt vide, om det er noget, det bare er der, eller er det fordi, at det er et eller andet specielt. Det ved jeg ikke. Ligesom i World of Warcraft med, at... jeg mener, lille items, det er jo nogle ret gode nogle, det ved jeg ikke. Blå, det var vist... næste level items efter lorte items. Eller, nej, det var sådan grå, det var det værste lort, som næsten ikke kunne bruge til noget. Og så var der hvid, som bare sådan normal farve, ja.
som sådan kom efter de grå, og så kom det blå, og så videre, og så videre. Jeg kan ikke huske det. Det er lang tid siden, jeg spillede World of Warcraft. Don't dodge me. Og vi kan lige sætte en torch der. Og en torch der. Og så kan vi lige tjekke den her chest. Der er ikke en skid. Kan vi ikke tage den her chest, så? Det kunne være fint nok at have en chest. I took you, I tried. Large old chest. Oh my good lord. Og nu tager vi noget kul. Okay, det er godt nok med kul. Det kan vi altid bruge til noget. I hvert fald i øjeblikket, der kan vi godt bruge til noget. Men ja. Ja. når det jo er rummet, og sådan vi har noget at gøre med her, og flere forskellige planeter, så har jeg en idé om, at, at det også er meget mere adrings... Oh god. I can't take it much longer. Yeah. Lad os se, om den går væk nu. Jeg vil lige teste det. Den går stadig væk. Jeg forstår ikke, hvorfor den går væk. Men okay. Lad os spise, før vi dør. Hvad var det? X for at bruge items? Nej, det er for at fjerne. Okay. Okay, bare sådan der. I need more! More! Yeah. Ja, okay. Det skulle jeg tænke på. Har vi ikke noget mad her? Ja, så skal vi lave en farm for at få det, vi har gæt på. Okay, vi skal lige få fat på noget mere mad til dig. I'm sorry, but I have to get some food. Oh shit, don't kill me! I only killed your brother, nothing else. And you too, but whatever. Jeg vil prøve at lave en farm faktisk nu, hvor vi er så godt i gang alligevel. Jeg skal også lige have tilbage have lidt varme, kan jeg godt mærke. Eller se. Jeg kan ikke mærke det som sådan. Men... ja, det er noget, man siger! Ah! Klik. Wee. Jeg kan godt lide, at man ikke behøver at være helt præcis. Jeg synes i hvert fald ikke, jeg er helt præcis, når jeg klikker. Okay, hvad? Ah! Jeg vil bare klikke her, og så klikker E. Okay, man behøver ikke at være helt præcis, man skal bare lige være i nærheden af, faktisk. Bare kig på den. Kig og klik E. Det er meget dejligt, at man ikke behøver at gøre at have musen præcist på den. Okay, hvad var det, jeg tænkte på? Jeg vil lave en farm. Så skal vi vel have en hoe. Hoe. Okay, Martin, bliv ældre. stone hoe. Jesus Christ, no. Stone hoe. Useful for farming, yes. Vi skal også lave noget fence, hvad jeg mener. Skal vi lave noget fence? Vi skal lave en fence. En gate, måske også. Vi laver også en gate. Nu er vi også godt i gang. Hvor var der noget fence? Det her. Fence, lige der. Her er fence! Offensive fence! Bum bum bum! Okay. Så må vi herud. Vi kan lige fjerne det her lille stykke prut her. For at gøre lidt mere plads. Og lidt mere af det her prut. Eller hvad man skal kalde det, for at gøre lidt mere plads. Der kommer nogle flere monstre. Ja. Nej, det er bare aliens. Men aliens er ikke monstre, medmindre de angriber dig. Og de her, de angriber dig kun, hvis du angriber dem, hvilket vil sige, at der er et monster. Jeg er et monster! Nej! Potato! Potato! Carnages! Oh god. Martin. Oh god. Oh god. Jeg vil ønske, at jeg aldrig nogensinde havde været på 4chan. 4chan er et sted, hvor du kan blive skræmt, så du kan sove. Lad mig sige det sådan. Okay, men lad os se. Nu skal vi have en hoe. Vores hoe, den er lige der. Men lad os lave det der fence og sådan noget først. Hvor har vi vores fence? Det er vel herinde så. Der har vi vores wooden fence. Vi tager det derop, yes. Og lad os se, hvordan det så fungerer med det wooden fence her. Okay, så... så må vi jo bare lige placere wooden fence her. Her. Og så skal vi vel ikke gå igennem det. Nej, det kan vi ikke. Så skal vi nemlig have en port, hvis jeg kan bruge min hjerne korrekt. Den kan vi bare lige placere her. Op. Yes. Så skal vi bare lige fjerne dem her først igen. Det går nok. Det tager lidt stykke tid. Please hold on. Hvorfor fjerner jeg egentlig ikke bare alle sammen? Jeg skal jo alligevel have dem fjernet alle sammen, for at kunne komme igennem med den der lille port ting der. Okay, det går nok. Okay. Så kan vi placere vores port, vores lille gate her. Yes. Øj, bøse, bøse. This confuses me. Øh...
Baggrund? Nej, okay, fint nok. Baggrund. Wee, og så løb jeg tør. Okay, det var forvirrende. Nå, men lad os prøve at bruge den her. Okay, det er sådan, man gør det. Wee. Godt nok. Og så har vi gjort det, så skal vi lige have nogle seeds hernede på. Vi planter bare alt, hvad vi har. Yes. Så havde vi jo også noget andet her. Vi har nogle wheat, som vi burde kunne lave brød med, hvis jeg kan bruge min hjerne korrekt. Jeg kan også godt sætte det her. Nej, vi kan kun sætte det her, hvor der kan plantes, hvor det kan gro og sådan noget. Hvilket er rimelig dejligt, vel? Boop. Og de fylder så to blocks. Og endnu en gang, dem her kan vi også godt rykke med. Efter hvordan vi vil have, at det skal stå. Hvis man lige kan se det. Ja, der kan man godt se det. Og hvis I ikke kunne se det, så hop tilbage. Jeg gider ikke gøre det igen. Okay, havde vi ikke noget andet muligvis, vi kunne plante? Nej, det havde vi ikke. Nej. Dirty looking block. Dirt block. Dirty looking dirt. Nå, okay, ja. Nemlig komisk. Dirty looking dirt. Ja, ja. Jeg er ikke sikker på, hvordan jeg skal reagere til det, men okay. Hvor meget træ har jeg egentlig tilbage efterhånden? Nej, altså, nå, jeg har brugt alt mit træ. Jeg tror lige, vi er ude og have noget mere træ. Faktisk. Og må vi se, om jeg også kan finde noget kød. Han skal dø. Skyd ham! Skyd ham! Au. Oh shit! Fuck! Pick! Ah! Dammit! Nå, vi beamer ned igen. Beam! Scott me down, beamy! Eller... Nå, vi prøver igen. Okay, vi prøver med den ene, med de her ultra grimme nogen her. De løber alligevel ikke særlig hurtigt. Har du givet op? Hva? Oh my god, jeg kan ikke ramme en skid jo. Sådan der. Nej, ikke endnu, hva'? Ikke endnu, hva'? Ja, du døde. Nu fik jeg leder, det var egentlig ikke det, jeg ville have. Men leder var også godt. Oh god, jeg hader dem der. Fuck. Eller det er ikke de værste, men men jeg hader bare deres skrig, og hvad fanden sker der for dem? De er korrupte. Er det en hest nu? Jeg troede, du var en gris lige før. Jeg ved ikke, hvad fanden du er, men du er syg. Og du fortjener ikke at leve. Ja. Racistisk egentlig. Fordi den er anderledes, så fortjener den ikke at leve. Det var faktisk det, jeg sagde der. Og jeg er ikke racist. Så... Jeg har det skidt med mig selv nu. Men hallo, de angriber mig. Og det er en hest åbenbart. Kan vi godt høre. Og selvom jeg synes, de skriger som en gris nogle gange. Det er en gris. Body slam. Det lyder ikke sjovt. Ah, har jeg ødelagt dit liv nu, hva? Lille lort. Dø! Kød? Nej, skin. Du der, du skal også dø. Wow! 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 Oh fuck. Kom væk! Body slam. Hvad har du gang i, mand? Zabadav! Okay, ja. Der var ikke nogen, der ville give mig kød. Så vi må bare hoppe videre. Så går det væk. De er over det hele nu, dem her, mand. De her mærkelige heste, eller hvad i verden det er. Spøgelsestykker heste med demon tales, hvad fanden vi skal kalde dem. Kan vi egentlig godt se det, hvad det er for... Oh god, nej, gå væk. I'm a pigeon or something. I'm not really a pigeon, but I'm a bird thing. Hi, Jabba! Jabba the Hutt. Og ikke PewDiePie's Jabba the Hutt, men originale Jabba the Hutt. Oh yeah. Altså... fra Star Wars, hvis nogen skulle være til. Bitch! Frame rate drop. Bum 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 bum. Woo! Woo! Ikke den bedste idé, jeg nogensinde har haft, men det går nok nu. Jeg kan godt se det. Ja. Okay. Jeg vil sige, AI'en skal måske lige opdateres lidt. Fine pushes måske. Jeg kan jo egentlig bare stå sådan her. Og så dræbe den. Oh god. Oh, ikke mere. Ikke mere kan jeg godt mærke.